hvad det er for en kommando, man skal skrive, for at det virker, så må man meget gerne sige det. Meget gerne. Altså Meget gerne. Se det derovre. Det der grimme lort der. Det derovre. Det var sådan lidt det første hus, men det kom hvis Chris. Ja. Du skal ikke slå. Og så begyndte jeg på det her hus bagefter, mens Bjørn havde revet det ned, og så så er vi bare blevet ved med. Fuck fejl her. Der er ikke nogen fejl. Der er ikke fejl i mit byggeri, Bjørn. Jo, kan du ikke se, der er 3 her, og der er 2 herovre. Det må du ikke sige. Så lige meget med. Nå, det er ej. Så laver du lige bare det så pænt ud. Nå, men det er den her side, der fuckede op. Det så fint, det så fedt nok ud. Fuck det. Den her side, den kæmpede lidt med fucket op. Det er fordi, det er et ulige tal i vores hus. Er det? Ja. Det vidste jeg faktisk ikke. Det er en ulige størrelse. Er det? Ja. Fordi ellers så burde den her ikke fuck op. Jørgen, du skal også lave det her. Det kan lige hjælpe med. Nej, jeg kan lave trapper. Nå ja, det må du jo godt. Det er nok lidt kedeligt at se på, men jeg kan ikke finde ud af at lave trapper. Holy shit. Så er det væk. Så laver jeg den. Nej, du kan ikke komme ind i den. Kan du? Det er mig, der har sat den. Jeg skulle godt komme ind i det der. Det der, det er som at lave trappen, men man kan ikke lave trapper i det her. Det burde man godt kunne. Prøv lige heller, hvis der er nogen af jer, der ved det ikke også, man kan lave trapper i det her lort her. Så må I meget gerne sige det. Jeg ved sgu da godt hvorfor. Det er dig, der har sat det der craft... Nej, det er sgu mig, der har sat det der crafting table, er det ikke? Ja, det er mig. Jeg kan godt komme ind i crafting table. Ja. Det er fordi min ikke fuck. Det gør din. Det gør min ikke. Nej. Det er omvendt. Nå. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at dø. Det var fedt nok, så skulle vi bare have en kiste for os selv. Jeg skal dø, og så skal vi have en kiste. Ja, hvis, ja. Og som I kan se, er det en skybase, vi har lavet. Ja. Det synes jeg, vi skulle have. Det synes Bjørn, det synes jeg helt aldeles ikke. Nej, men jeg er ældst, så jeg vinder. Men det er mig, der har bygget den. Det er derfor, den er så pænt. I ved, hvordan det kommer til at se ud. Hvis jeg bygger det, så kommer det til at se nogenlunde sådan der ud. Ja, det er der ingen, der gider have. Ej, lige min kraften må gøre lidt noget, Bjørn. Fortæl mig noget, jeg ikke ved. Midt der. Hvad var det egentlig, jeg skulle... Nå ja, det var 3, jeg skulle have. Hey, har du 3 på dig? Nej, ikke så meget, tror jeg ikke. Nej, hvis du bare har et stykke, så kan jeg gøre den mindste. Vi kan også lave en filler, som laver... det skulle jeg. Vi skal lave en filler. I må faktisk, hvis I smider et like, så kan I se, eller smide en comment, hvor I skriver, at vi skal lave mere. Hvis I gør det, så kommer der højst synligt mere op af det her lort her. Ting, som der egentlig er lidt... Jeg skal lave en filler. Så behøver du ikke at bygge, så kommer der altid sådan en stolpe ned i jorden. Det er smart nok. Hvad? En filler, den laver sådan en stolpe ned i jorden. Og hvad betyder det? Ja, ved du hvad en stolpe? Jo, jeg en stolpe. Hvad skete det lige der? Prøv lige tryk på R, Chris. Hvorfor? Så clean, nej, så sætter den din inventar godt op. Gør den? Ja. Hvor sejt. Jeg skal dræbe en jeg skal dræbe en blæksprut. Hvorfor? Fordi jeg har brug for blækpose. Okay. Og en kiste og noget det her mønster. Ja, og noget. På en måde er det her mønster dumt at lave, men så kan man begynde, at man kunne se det lidt ulige der. Ja, nemlig. Det er lige hvad jeg siger til dig. Men jeg gør det alligevel. Fuck det. Fuck it. Har du noget træ på dig? Bare et stykke. Så kan jeg gøre næste. Nej. Har du synes ikke noget træ på dig? Nej. Det er sgu lidt træls. Fuck det. Lol. Ja. Det kommer først i tanke om nu. Du kan skrive back, og så kommer ned på jorden. Kan man? Ja. Så behøver vi ikke dø hele tiden. Ja, det var sådan, det var det vi troede var den eneste måde vi kunne komme ned på. Ja. Det var at hoppe ned og så skrive back. Yes. Men det er så lavet det der. Prøv lige Chris. Okay, jeg skal lige have en mus gjort hurtigere. Prøv lige komme og kigge. Jeg skal gøre min mus hurtigere. Bare lige. Prøv lige komme og kigge, fordi at det
Hvad fuck er det? Hvor fuck er Det er du ikke. hen? Jeg er langt væk. Okay, men så prøv lige at kigge om der er noget derinde. Har du facecam på? Nej. Hvorfor er det ikke siger det facecam? Wow, du har 4 af det der med noget. Nå ja. Wow, godt. Og jeg spiller stadig på min mors computer, så jeg går lang tid. Lang tid. Vi skal faktisk snart til at lave den der binusel til Svedsni. Jeg kan ikke snakke i dag, undskyld. Ja, vi er under 10 subscribers, og det er bare så stort. Det er simpelthen så stort. Vi har det i gang i 2 uger. Wow. Prøv lige. Det er fucked up, vi ikke kan hacke det. Kan du ikke? Nej. Hvordan vil du det? Fuck. Hvad? Hvad fuck er det for en chest? Det er en det er en rubintest, tror jeg. Er de gode? Ja. Wow, han er fucking dårlig til at bygge. Lidt. Det derovre, det ser fedt nok ud. Egentlig. Fed nok. Fed. Jeg laver lige en mus hurtigt. Fed nok. Jeg laver lige hurtigt mus hurtigt. Jeg kan stadig ikke komme ind i den. Jeg laver lige hurtigt. Kondenserer. Okay, det her du begynder 7, det er jeg ikke vant til. Hvordan fuck er det nu må gøre? Ui, det var altså på dø igen. Det er sådan 500 gange, jeg er ved at dø. Spørgsmålet Kristoffer. Nej, det kan jeg ikke. Jo, vi kan skrive det. 103. Ej, det gider jeg ikke til at gøre i en serie eller i lige nu. Det kan jeg gøre, når vi finder. Nu er det lidt halvlangsom. I hvert fald til mors computer. Okay, den skal være 10 den her. Og den er... Hvor langt væk fra huset er den her? Den er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes. Chris, skal du have resten af det her? Det her jeg dropper nu. Det hvide sten. 8, 10. Chris har droppet en hel masse af det hvide sten. Ja. Jeg kan ikke finde det længere. Nå, jeg har det selv her. Jeg dropper det til dig. Her. Og så i næste episode regner vi med, at vi er ude og opdagelse. Ja. Ikke op her? Jo, selvfølgelig. Danke. Okay, Øj, jeg fik meget træ ud af det, mand. Jeg fik det meget træ ud af. Nej, det var fordi, jeg skulle have noget planker. Nogle planker. 6, 7, 6, nej. Hvad var det, jeg skulle bruge? Nå ja. Vi skal have noget dia. Hvad er det? 1, 2, 3... Nå ja, vi ligger også lige IP'en i Wow, jeg tror jeg går ind for langt. i videoen, der skriver vi også lige IP'en. Jeg vil lave en filler bare lige. Information. Ja, jeg er ikke så god til teknik, jeg har lige fået det. Fordi Bjørn havde insisteret på, at jeg skulle have det. Jeg synes bare, det var et lortespil før, men jeg har faktisk fundet ud af det ret sjovt. Du skal snakke lidt højere, tror jeg. Tror du? Okay, I må godt lige skrive, hvis I ikke hører mig særlig godt. 1, 2, 3. Så ser du her. Er der ikke andre måder at lave guld på egentlig? Hvorfor er den ikke passer? Det er ikke... Shit, mand. Det passer jo ikke det her lort her. Bjørn, hvorfor har du lavet noget forkert? Men jeg har sgu ikke lavet noget forkert. Hvis der er nogen, der har lavet noget forkert, så er det dig. Oh my god, nu skal jeg til at lave det. Jeg klarer ikke noget, der er forkert. Ups. Ja, man kan godt se, at vores hus der er lidt ulige. Lige nu er det. Ja, faktisk meget. Til meget. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 4. Den ene for kort i den der led. 2, Det skulle i hvert fald 3, hurtigt bestemme. 5. Det skulle i hvert fald hurtigt bestemme. Det er den. Det skulle være hurtigt bestemme. Sut. Ui, der var tæt på at falde ned. Igen. Jeg ved ikke, om vi har tænkt på at spille noget survival games. Det har vi i hvert fald tænkt på. Det har jeg i hvert fald tænkt på. Måske noget kiss-PvP. Og så bare CSGO som sædvanligt. Fanden siger helvede. Hvad er der? Kom til at lave noget skabs. Fedt. Undskyld, hvis vi bander lidt.